Halløj så folkens, så velkommen til. Det er mig, der er Mr. M. I dag vil jeg lave en lille update på, hvordan det kommer til at gå med min kanal. Jeg vil begynde at lægge video op igen. Det har stået stille, fordi jeg har fået en ny computer og sådan lidt. Og jeg har begyndt at streame, hvilket jeg ikke har gjort før. Så jeg håber, I vil komme ind og se det. Jeg har fået lavet lidt på det, og spiller rimelig meget Minecraft lige her for tiden. Men jeg har også andre spil, som sagt. Der burde gerne snart komme flere videoer op på min kanal. Jeg har lige fået en ny computer, som sagt. Og så er det også fordi, jeg har fået et nyt program til at optage med, OBS gratis. Og det skal jeg lige lære at bruge, som sagt. Det er lidt svært at optage med, men streaming er okay, fordi Brian fra Danmark har lagt en guide ud, hvordan man ligesom bliver god til det. Der ligger jeg ikke lige link til beskrivelsen. Og optagelse til at optage med, der er ikke rigtig nogen, der har lagt videoer om det, og sådan lidt. Det er lidt svært, nemlig så derfor skal jeg lige prøve at lege lidt med det. Som sagt, har mit bedste. Og så har jeg fået et nyt redigeringsprogram, som sagt. Men jeg også lige skal prøve at lege lidt med. Og jeg laver videoer sådan lidt. Prøver at blive lidt bedre til. Så dem håber jeg håber, de bliver gode. Fordi normalt, jeg bruger ikke rigtig så meget redigeringsprogram, der ligger jeg bare op. Men lige med nogle videoer med sådan nogle her vlogs, for eksempel, der skal jeg jo redigere, hvis jeg for eksempel skifter sted. Ja, der er lige lidt redigering der, men håber I vil nyde det, og I må have det rigtig godt, folkens. Vi ses. Hej.